psykologer får et stigende antal henvendelse fra især unge med et helt nyt fænomen, nemlig klimaangst. Men der er et alternativ til klimaangst. Det hedder klimarealisme. Velkommen indenfor. Den dystre information om klimaet fra medier og politikere har snart fyldt skærmene i årtier med billeder af skovbrande og afkræftede isbjørne. I 2010 viste en undersøgelse for Børnerådet, at over halvdelen af alle børn er til at blive utrygge og bange, når de hører om alt det frygtelige, der sker rundt omkring i verden på grund af klimaet ændrer sig. En lignende undersøgelse lavet fra BBC fra sidste år viser, at alt for mange børn og unge ligger søvnløs om natten i bekymring over klimaets tilstand. Et stort flertal i undersøgelsen frygtede, at ændringen i klimaet vil få dystre konsekvenser for deres fremtid. Den massive information fra alle sider om, at klimakrisen er stadig mere faretruende og alvorlig end i går, har plantet en skyldfølelse hos de unge om, at de er en del af årsagen til, at klimaet hastigt forandrer sig. Dine valg som ung er nu ikke kun afgørende for din egen fremtid. Din valg har også betydning for alle de andres og klodens fremtid. At være klimarealist betyder ikke, at man er ligeglad med omgivelserne omkring sig. At være klimarealist betyder blot, at man erkender, at der er mange ting, der spiller ind i klimaet, ikke kun mennesket og CO2. Klimarealisme.dk er for dig, som gerne vil have lidt mere alsidig information og lidt mere nuanceret, end den du får fra medierne. Tak fordi du så med.